Hej og velkommen til infovideo for Rumridtet. Den her infovideo, den gælder for alle klasser. Her har vi så stævnepladsen. Og det er sådan, at når man kommer kørende, så kommer man kørende ind her fra Ringkøbingvej og kører rundt med vejen her og ned ad den her grusvej. På venstre side, der må man parkere med sin bil, og man må campere, og man må lave paddocks til sin hest. Og man kan sagtens lave paddocks ved siden af traileren. Så både almindelige biler og trailer må holde derovre til venstre. Til højre her, der må kun parkere hjælperbiler. Så har vi 2 vandposter her og her. Vi har madteltet, og vi har sekretariatet. Og så har vi jo, start og mål herude, hvor man kommer ind i mål, går ind i kølerområdet, køler sin hest, går i puls, når man er klar, går i venteområdet, indtil dyrlægen er klar, går i dyrlægekontrollen og går herfra ud i hvileområdet. Herude, der må man varme op. Og her ved det røde, der må man ikke ride ind. Det er flyvepladsens område, og det er forbudt område. Jeg vil starte med at fortælle jer lidt om afmærkningen ude på ruten. Alle markeringer står på højre side i rideretningen. Og de består af sådan nogle pæle her, hvor der er sat farvede bånd på. Sådan en pæle som den her, den markerer både gul, grøn og rød rute. At der også er en blå på, det skal man bare abstrahere fra, fordi vi bruger ikke blå rute i år. Den markerer således, at alle ruterne løber sammen. De steder, hvor alle ruterne ikke løber sammen, men for eksempel enkeltvis, vil det se sådan her ud. Som for eksempel en grøn rute, så vil der være en grøn markering på din højre side. En rød rute og en gul rute tilsvarende. Hvis man skal dreje, vil der komme en advarsel, og det vil sige, at der vil stå 3 pæle kort efter hinanden her, sådan her, for at markere, at lige om lidt, så sker der et sving, hvor man skal dreje. Og der skal man så orientere sig på nogle skilte. Der kommer nogle pile, og pilene, de er sådan her, og de betyder så i det her tilfælde, at rød og grøn rute drejer til højre. Den blå skal man bare glemme. Ude på ruten kan der også være, at vi krydser veje med biltrafik. De vil komme sådan nogle skilte her i lidt god tid før, så man kan nå at få taget op i skridt og orientere sig højre og venstre, inden man rider over vejen. Ude på ruten er der 2 skridtzoner, og de vil være markeret med sådan skilte her, og de skal respekteres. Skridtzone start og skridtzone slut. Så vil jeg gå videre til kortet. Her har vi kortet. Der kan man se vores ruter, og der er jo gul rute, rød rute og grøn rute. Hernede til venstre, der kan I se, hvilke ruter de enkelte klasser skal ride. Og det vil jo så sige, at LA rider først grøn rute på 29 km, derefter rød rute på 23 km. LB rider grøn rute på 29 km, og derefter gul rute på 14 km. LC 29 km, idealtid rider grøn rute 29 km. LC 23 km clear round rider rød rute 23 km. LD 14 km rider clear round og rider gul rute på 14 km. Så har vi også en 5 km rute, og det er den lille rute, som ikke er på det her kort. Den har sit eget kort, som I finder inde på Kvip under klassen. Så er der nogle veje, der er markeret orange. Det er dem her for eksempel, og dem her. Det er der, hvor man må køre med bil, og der er ikke tilladt at køre andre steder end de veje, der er markeret med orange. Der er markeret nogle hjælperpunkter. Og det er jo anbefalet hjælperpunkter, men altså i princippet må man hjælpe alle steder, hvor man kan komme til ruten via en orangefarvet vej, hvor man må køre. Der er markeret en vandpost herinde på midten, den er ikke eksisterende, så det er en fejl. Der er kun vand på stævnepladsen. Så er der til slut lige nogle regler for at ride i skoven herude. På grusvejene, der skal I ride i midterrabatten eller ude i siderabatterne, ikke i køresporene.
Mange steder er der brandbælter, græsbaner ved siden af vejen, og der må man gerne ride. Der kan ligge nogle væltede træer derude, og vi vil forsøge at få dem fjernet, eller få markeret en rute udenom dem. Så der kan altså være nogle ændringer der i sidste øjeblik. Der er ingen vand ude på ruten. Man skal tage hensyn til, hvis der er andre skovgæster, og tage ned i skridt, hvis man møder nogen. Man kan risikere at møde mountainbikere derude. Der er nogle enkelte steder, hvor ruten krydser et mountainbikespor. Der er også et enkelt sted, hvor man rider et lille stykke langs med et mountainbikespor. Så der er det jo om at orientere sig godt, om der kommer nogen mountainbikere. Til sidst så vil jeg bare ønske jer en rigtig god tur derude. Naturen den er så fin herude, så det skal I bare nyde. Og har I nogle ekstra spørgsmål, så er I altid velkommen i sekretariatet til at spørge os, der står derinde. Vi skal nok hjælpe jer. God tur!